Dalgaard, lige, lige kom af banen og kørte nogle fantastiske omgange. Hvordan var det? Det er jo kamp til stregen her, det er jo alligevel død. Så jeg gik bare efter bare at køre dem alle sammen af banen. Og jeg synes, det lykkedes rigtig godt. Morten Henriksen, han sakker langt bagud. Det var ligesom det største mål for min, mit pit her. Så indtil videre, så er det godkendt. Jeg har lige været oppe i bordet op, og de siger, at I fører med to omgang. Jamen, jeg er næsten skuffet for, at vi ikke fører med flere. Flere af dem, de siger også, det er, nu er det jo de gamle, du kører for, og det er simpelthen fordi, at vi har talt for mange polter op, når I så kører så godt. Ja, det er der ingen tvivl om. Altså, jeg vil sige, Køs, han skuffer mig lidt. Han blev nummer to, da vi var i Aarhus og kører på vores bødekastetur for nogle år siden. Vi skal lige have lidt gang i ham. Simon lidt forsigtig. AP kører fremragende. Han viser aldersklassen. Det har også noget at sige her. Kommer du på banen med det? Ja, jeg skal på banen lige om lidt. Nu lader vi lige AP køre en 400-500 omgange, og så tager jeg den efter ham, så kører vi den sikkert i mål. Hvor mange omgange henter du? Jeg henter minimum to. Tak. Selv. Magnus, du er den norske svar på Kevin Magnussen. Det går jo strygende derud. Jeg synes det. Ja, det synes jeg var rigtig fedt det her. Jeg gav bare gas. Jeg var gas hele tiden. Så forhåbentlig har jeg nogle gener fra min far, der har kørt lidt, men det var bare rigtig fedt bare. Det jeg kan se, at du havde en duel med Morten der, og han formåede lige at dreje rundt to gange, og så kunne du lige smutte ind om til sidst. Nå, det er det. Jeg har ikke styr på, hvem der kører forbi, så det er lidt fedt, faktisk. Det er lidt sjovt. Men det jeg synes bare, det er rigtig fedt. Det er også rigtig fedt at komme og lave noget andet, og bare hygge os sammen. Hvis jeg nu siger til dig lige nu, så er det de gamle, der fører. Ja, det er så typisk. Ja, altså, de kommer bare til at snyde et eller andet, hvis det kommer fra ham. De andre, de mener, det er fordi, jeg har været til rigtig mange polterappen efterhånden. Jeg har nok været der trænet eller et eller andet, tænker jeg. Hvis jeg... Ej, det er så typisk, jo. Tak skal du have. Kasper, så er det dig, der vil rundt på banen. Du skal jo bare lige vide, at spillerne har altså ikke de særlige høje tanker, store tanker om lederhold i dag. Nej. Jeg synes faktisk, jeg har kørt rigtig fint. Har en enkelt overhaling. Jeg tror, det er Jakob. Kører lidt forsigtigt. Og så er det Jonas Samuelsen, der er bremsen med her til sidst. Altså, jeg er klar hurtigt, og i hvert fald teknisk bedre, end han er. Men jeg kan ikke komme forbi ham i svinget. Vi må ikke skubbe til hinanden, og det er du heller ikke, at en fra trænerteamet, han skader en spiller. Vi skal trods alt spille kamp på torsdag. Det er lige før, du puster lidt. Er det lidt hårdt derude? Ja, nej, det ved jeg ikke, det er hårdt, men det er sjovt. Det er skide sjovt, og der er fart på, og det er fedt, det er udendørs. Det er højt tempo, og lang tid har man i bilen, så det er fedt. Og du tror stadigvæk på, at det er der ender på podiet som første med en førsteplads? Ja, vi har chancen, men altså, Finn har jo kørt os lidt agter ud bagefter. Jeg ved, Henrik snart mangler at komme i bilen. Jeg ved sgu ikke, om det er en fordel eller ulempe, at det er ham, der skal køre som nummer 4. Men jeg tror faktisk godt, jeg tror, han har lidt benzin i blodet. Så. I har lige sat løbets eneste kvindelige deltager, Tine, vores fys, på banen. Hvad er dine forventninger til hende? Store, meget store. Hun har sagt til mig her før, at hun er decideret frygtløs. Og det handler om det banen. Man behøver ikke bremse ret meget, det er bare sted. Tak skal du have. Programmet blev præsenteret af Odset.